Hej, jeg er Martin fra Ecovacs, og i dag skal vi tale om en robotplæneklipper, der tager plænepleje til et helt nyt niveau, nemlig Goat A1600 RTK. Er du træt af at bruge tid på at slå græsset eller fikse irriterende begrænsningskabler, så er det her klipperen for dig. Robotten er designet til dig, som har en mellemstor eller stor have på op til 1600 kvadratmeter, og ønsker en robotklipper, der leverer kraftig ydeevne, præcis klipping og smarte løsninger. Med Goat A1600 RTK slipper du for komplicerede installationer. RTK-teknologien giver dig en hurtig og præcis installation uden behov for kerntråd. Du skal bare placere RTK basestationen i et åbent område og med fri udsigt til himlen. Tilslutte strøm og wifi, og så er klipperen klar til at kortlægge din have automatisk på egen hånd. Og du kan selvfølgelig også nemt kortlægge plænen manuelt via Ecovacs Home-appen. Goat A1600 RTK har en kraftig 32 volts motor, så du får en hurtig og effektiv klipping hver gang. Den kører med hele 0,7 meter i sekundet, noget som er dobbelt så hurtigt som almindelige robotplæneklipper. Vi klipper op til 500 kvadratmeter på en opladning, og den lader på 45 minutter. Derudover har den 2 sæt med knivblade, en klippebredde på hele 33 cm og elektronisk justering af klippehøjden. Navigationssystemet Lels RTK lader klipperen kommunikere med op til 45 satellitter samtidig, hvilket sikrer nøjagtig positionering, selv i overskyet vejr eller let skygge. Derudover har den et frontmonteret 3D TOF LiDAR sensor og et AI-kamera, der sørger for, at den navigerer smart i alle omgivelser. Det giver dig en jævn klippeoplevelse uanset vejr og terræn. Goat A1600 RTK klarer at navigere passager ned til 80 cm, hvilket gør, at den kan navigere gangstier, som forbinder forskellige dele af haven. Med Ivy 3D forhindringsundgåelsesteknologi kan klipperne identificere over 200 forskellige typer forhindringer. Alt fra havemøbler, legetøj, haveslangen, blomsterbed. Takket være vidvinkelkameraet og den frontmonterede LiDAR-sensor undgår den kollisioner og klipper sikkert og effektivt, selv i haver med mange objekter. I Ecovacs Home-appen kan du skræddersy klippingen præcis som du vil have den. Du kan dele haven i op til 12 zoner, tilpasse klippetidspunkt og klippehøjde i hver zone, redigere kortet over haven, ændre klipperetning for et jævnere resultat. Appen er på dansk, og du kan også chatte, sende e-mail og ringe til Ecovacs support. Vi ved alle, hvor irriterende det er, når robotgræsklipperen ikke kommer helt ind til kantene. Med TrueEdge-teknologi klipper robotten helt ind til 5 cm fra hegn og vægge. Den skelner mellem græs og ikke græs ved hjælp af kameraet og AI-sensorerne foran og sikrer præcis kantklipping, helt uden behov for manuel justering. Perfekt til dig, der vil have en jævn og velplejet plæne. Har du en have med bakker eller hældninger? Ikke noget problem. Goat A1600 RTK håndterer stigninger på op til 50% eller 27 grader, uden at miste balancen eller ydeevnen. Det betyder, at du får en jævnere og pæn plæne, uanset hvor udfordrende terrænet er. Med Goat A1600 RTK kan du læne dig tilbage og nyde en perfekt klippet plæne hver eneste dag. Hvad venter du på? Lad Goat gøre arbejdet for dig.